Danskeren Jesper Vesterstrøm fører i øjeblikket herreklassen. Efterfulgt af Brian Røgild. Brian Røgild, som vandt verdensmesterskaberne for Masters i sidste uge. 4, 3, 2. Der kommer ind fra stranden, der har rettet. Der gik starten. De skyder ud over starten. Og der er ingen 20-starter. Der er til gengæld en, der har knækket et eller andet. En sejler, som ikke har været i top 5 de foregående sejladser. Men Anders Løkken kan I se går foran svenskeren. Han har altså hentet på det første kryds. I broke the boom. Before the start? Yeah, just before the start. Just went half. Ud af 5. Jesper Vesterstrøm vinder. I sikker stil fører det fra enden til anden. Toer bliver svenskeren 9-2. Det vil sige SWE 9-2. Så jeg kan godt sige, at treeren bliver Brian Røgild DEN 1-7-3. Og så tog du den igen. Simpelthen. Fik en perfekt start, og så var den ikke meget længere. Det var super vanskelige forhold derude. Vinden var meget springende, både i retning og styrke. Hur gick det där ute? Det gick bra. 2 blev jag. Jag är väldigt nöjd. Jaha.